Modstanderen han er for god, eller han har fanget ind i en position, man ikke kan komme ud af. Den er helt regulær. Her kommer František Smetanka fra Tjekkiet, som er en virkelig dygtig stående kæmper. Virkelig dygtig thai-bokser. Meget teknisk af en gut på 93 kilo her. Men der kommer jo så også det taktiske spil. Hvad er det, han skal gøre, når han kommer op med sine modstandere, som måske gerne vil tage kampen ned? Altså, hvad er hans chance for at holde kampen på benene? En fyr som Smetanka, han skal holde sig på distancen. Flytte sig, når modstanderne kommer ind. Og Michael Bender her, Prince of Leglocks, som han populært kaldes. Stort talent. Er en såkaldt hot and cold fighter. Nogle gange er han enormt imponerende, andre gange så er det mindre imponerende. Og han vil helt klart søge at tage kampen ned mod Smetanka. Og så skal vi altså se en Smetanka, der prøver at holde afstand. Ja, en højre fod skal vi se her. Starter direkte. Gode kombinationer. Ja, ind og rammer venstrehånden her. Og den slår han faktisk meget godt. Ja, Bender står og bytter lidt her. Det er nok ikke det klogeste mod en fyr af Smetankas kaliber her. Man rammer godt med et low kick, Bender. Sparker til indersiden af låret. Højre spark. Igen. Godt spark fra Smetanka på indersiden af Benders ben, og Benders spark blev så blokeret. Havner de i clinch, og Bender tager ham ned. Og går direkte til mount her. Igen som i første kamp. Det er skidt det her for tjekken. Ja, nu foregår det på Benders præmisser i stedet for. Ja, det er helt klart, at havde tjekken kunne holde den stående, så havde Bender været store problemer. Men her har han styr på kampen, og Smetanka, han skal komme væk. Han skal få Bender skubbet til siden, så han kan få sine ben ind. Det der hedder guard, når man ligger på ryggen og ben omkring modstanderen. Der regner slag ned over tjekken her. Og de fleste af dem, de sidder i paraden, men der er ikke en stor skade i det. Man forsvarer, så han kan ligge og bare tage imod her. Igen. Og vi gør kampleder René Cifuentes, han skal forsvare sig selv. Og så stopper han den. Sune Bjerglund Nielsen her fra Advanced Fighting Gym Copenhagen. Benders træner. Godt tilfreds. Ja, og her ser man jo altså også hårdheden i den her sportsuge. Det er en barsk sport. Skadesfrekvensen er slet ikke så stor, som mange folk vil tro umiddelbart, men naturligvis får man strammer, det er klart. Helt sikkert, men det er lidt som man kan sige, at der er en del ydre skader. Selvfølgelig som man også ser i boksning og thai-boksning og så videre med cuts og brud, men det er yderst sjældent, der er alvorlige skader med hjerneskader og så videre, fordi du ikke har 8-tællingen. Det vil sige, at hvis du bliver slået ned, så stopper kampen ikke kampen, så du får...